Jamen, jeg skal tale om stress. Jeg skal tale om, hvad stress egentlig er for noget. Det er jo et meget omdiskuteret og populært fænomen. En af grundene til at interessere sig for stress er, at der kan være konsekvenser af stress for vores helbred. Og det, der kunne være rigtig interessant at vide noget mere om og blive klogere på, det er, jamen, hvad er det egentlig for nogle forhold, der fremmer stress, dels i vores måde at tænke på, men også hvad er det for nogle samfundsmæssige eller forhold i omgivelserne, som fremmer stress. Men ikke mindst også, jamen, er der nogle forhold, som beskytter mod stress? Er der nogle ting, vi kan lære om, hvad der beskytter mod stress, som vi kan udnytte, sådan at vi kan forbedre for eksempel vores arbejdsmiljø og vores livsomstændigheder? Der er ingen tvivl om, at i de senere år, altså man har kendt til stressbegrebet i mange år, men først i de senere år er det blevet noget, der sådan er blevet hver mands eje. Alle taler om stress, medierne har været fulde af artikler om stress, udsendelser om stress. Men hvordan er det egentlig? Er vi i virkeligheden mere stresset, end vi har været før? Det er der er noget, der kunne tyde på, forstået på den måde, at der er lavet undersøgelser siden i hvert fald 80'erne, hvor man har spurgt et repræsentativt udvalg af danskere, det har Statens Institut for Folkesundhed gjort. Og der har man spurgt med det enkle spørgsmål, jamen, oplever du dig stresset i hverdagen? Og der ser det faktisk ud til, at danskerne oplever sig mere og mere stresset. Det gælder måske specielt dem, der er sådan mellem 25 og 44 år. Det kan man måske godt forstå. Det er måske børnefamilierne osv. Det ser ud til, at kvinder oplever sig lidt mere stresset end mænd. Men så kan vi se, at når vi når de 65, så er der altså håb forude, så er vi mindre stressede til synlædende. Men der er altså noget, der tyder på, at danskerne oplever sig så mere stressede. Hvad er så stress egentlig? Hvordan kan vi definere stress? Den bedste, sådan mest enkle definition, som jeg kan komme på, det vil være den her definition. Der siger, at stress forstås i negativ forstand, jamen det er først og fremmest at forstå som en ubalance mellem de oplevede trusler og krav, som vi kan opleve i vores tilværelse, og disse ressourcer, vi oplever at have. Så stress er altså resultatet af nogle oplevede krav, nogle udfordringer, nogle trusler i vores omgivelser, i vores liv, som vi føler os tvunget til at håndtere. Det er faktisk forudsætningen. Der kan jo være forskellige udfordringer, som vi bare vælger at sige, nej, det gider jeg ikke forholde mig til. Jamen, så bliver vi ikke stresset. Så det skal være noget, vi føler os tvunget til at håndtere. Men så skal der samtidig også være en ubalance mellem de oplevede krav, og så de ressourcer, vi oplever at have til rådighed til at håndtere disse krav. Så det er, skal man sige, den mest enkle definition, og mest præcis definition på stress. Så har man i stressforskningen skelnet meget mellem på den ene side det, man kunne kalde akut stress. Og hvad er akut stress? Jamen det er kortvarige belastninger, udfordringer, som kræver noget af os, som er anstrengende, men hvor vi føler os i stand til at håndtere situationen. Jamen det kunne typisk være en eksamen eller en deadline, vi skal nå. Det kan være en konflikt med vores partner for eksempel, som vi så får håndteret. Det vil være en kortvarig akut stress. Generelt, når vi taler om stress som et helbredsmæssigt problem, så er det ikke den akutte stress. Det er ikke den, der er problemet. Når vi taler om stress som et problem, så er det som regel den kroniske, vedvarende stress. Det er den, som vi taler om. Og hvad er kronisk stress så? Jamen det er resultatet af nogle vedvarende krav, nogle trusler, nogle udfordringer i vores livssituation, hvor vi ikke føler os i stand til at håndtere det i tilstrækkelig grad. Det er, skal man sige, det, der er hovedfokus, når vi snakker om stress som et problem. Og hvorfor er stress så et problem? Hvorfor er det noget, vi skal være opmærksomme på? Jo, i de sidste 20-25 år, så er der efterhånden i stressforskningen tilvejebragt en god dokumentation for, at stress har betydning for forskellige aspekter ved vores trivsel og vores helbred. Man ved for eksempel, at for nogle mennesker, der vil en vedvarende arbejdsmæssig stress kunne resultere i det, man kunne kalde psykisk udbrændthed, som faktisk er en meget alvorlig tilstand. Man ved også fra andre undersøgelser, at folk, der er stresset, jamen, de vil have højere risiko for at komme ud for ulykker. Det kunne være trafikulykker, arbejdsulykker. Netop på grund af den træthed og, skal man sige, svækkelse af koncentrationen, som kan følge med stress. Også øget risiko for selvmord og depression i forbindelse med stress.
Når vi ser på hjertekarsygdommene, så er det sådan, at der er i dag konsensus, altså enighed blandt hjertespecialister om, at stress udgør en væsentlig risikofaktor, både for at udvikle hjertekarsygdommen, men også for at dø af en hjertekarsygdom, hvis man har udviklet en hjertekarsygdom. Smertetilstande ser også ud til i høj grad at være påvirket af stress. Hvis man er mere stresset, så er der større risiko for at udvikle og opleve forskellige former for kroniske smertetilstande. Endelig er der så infektionssygdommene. For år tilbage, jamen, der havde man da en mistanke om, at folk, der var stressede, de var mere modtagelige over for forkølelse, influenza osv. Men man havde ikke rigtig kunnet dokumentere det. Det kunne for eksempel være, at de mennesker, der var stressede, de også mødte flere mennesker, fordi de var mere aktive, og de derfor også havde større risiko for at blive udsat for smitte, og det måske i virkeligheden var den sammenhæng, man så. Men det er først med i de senere år, hvor man har lavet eksperimenter, at man faktisk har kunnet dokumentere denne sammenhæng. Der er for eksempel en række eksperimenter, hvor man har inviteret frivillige forsøgspersoner, så har man målt deres stressniveau ved hjælp af forskellige spørgeskemaer, så har man indkvarteret dem på et hotel, og så har man smittet dem med en præcis dosis af et givet forkølelsesvirus. Og så har man så set, hvem udviklede sig forkølelse, og hvem gjorde ikke. Og der har man i de undersøgelser kunnet dokumentere, at der er en klar sammenhæng mellem stress og vores modtagelighed over for sådan nogle infektionssygdomme. Så er der en række andre lidelser, for eksempel autoimmunlidelser. Det kunne være sådan noget som kronisk leddegigt, ser også ud til at være påvirkelig af stress. Ja. Hvordan er sammenhængende så? Jamen, nogle af de mekanismer, der er på spil, de handler om, at når vi er stresset, så udskiller vi forskellige stresshormoner. Det kunne være, kortisol er et af de mest velundersøgte stresshormoner. Og man ved, at kortisol har effekter på vores krop, på vores biologi. Det kan påvirke vores immunforsvar. Det kan for eksempel svække immunforsvaret. Det kan påvirke vores hjertekarsystem. Det kan også påvirke vores hjerne, sådan at det faktisk ødelægger forskellige centre i hjernen, som har betydning for vores evne til at lære og huske. Så der er nogle direkte effekter, biologiske eller psykobiologiske effekter. På den anden side så er der også nogle andre effekter, nemlig som går via vores adfærd. Og hvis man bliver stresset for eksempel, jamen så er der større sandsynlighed for, at man ryger, altså man selvmedicinerer sig for eksempel med nikotin eller måske alkohol. Og det er som bekendt ikke særlig sundt. Vores kost vil også påvirkes af stress i den forstand, at nogle mennesker, der er stresset, ser ud til at få mere lyst til usunde fødevarer, altså mere sukker, mere fede fødevarer. Og under alle omstændigheder, så har man nok ikke så meget skal man sige, tid og overskud til at lave sund mad, så vores kost vil også kunne påvirkes af stress. Søvn ser ud til at være rigtig vigtigt for vores helbred. God søvnkvalitet er en forudsætning for et godt helbred. Dårlig søvn giver forringet helbred. Og stress er jo noget af det, der kan påvirke vores søvnkvalitet. Så igennem den mekanisme kan det også påvirke vores helbred. Og endelig så er der fysisk aktivitet, motion. Hvis man er stresset, så har man nok ikke så meget overskud til at være fysisk aktiv. Omvendt, hvis man er fysisk aktiv, så ser man ud til at være mere beskyttet mod effekter af stress. Det, der så vil være rigtig interessant, det er jo så at se, jamen, hvis man nu kigger ud i verden, så kan man se, at under de samme omstændigheder, de samme krav, tab eller ændringer eller andre livsomstændigheder, så ser det ud til, at nogle mennesker, de går ned med stress, de bliver udbrændte, de bliver måske syge. Andre mennesker ser altså ud til at kunne bevare deres velbefindende, deres trivsel. Hvad er det for noget? Hvis vi kunne blive klogere på nogle af de mekanismer, der henholdsvis beskytter og fremmer stress, jamen så vil vi kunne, skal man sige, måske hjælpe med at finde de aspekter ved vores tilværelse, vores miljø, som kunne beskytte mod stress. Der er rigtig mange ting, som man ved noget om i dag, og jeg skal kun nævne nogle få af dem. Det er dels vores oplevede kontrol og indflydelse over vores tilværelse, der ser ud til at være vigtig. Der er sådan noget som vores sociale relationer, der er også vigtige. Og så er det tilsyneladende også vigtigt, skal man sige, hvor gode vi er til at håndtere, mestre vores følelser. Hvis vi nu først kigger på det med indflydelse, kontrollerbarhed, så holder jeg meget af
at bruge det her eksperiment som eksempel, fordi det beskriver faktisk meget præcist, hvad det er, der er på spil. Det er sådan en klassisk måde at undersøge det på. Her er det så nogle rotter, det kunne man vel også gøre med nogle mennesker, hvis man ville. Men nu er det altså rotter her, som bliver stresset ved hjælp af, at de får elektriske stød på halerne via nogle elektroder. Deres situation er fuldstændig ens, med én forskel. Der er nogle håndtag inde i de kasser der, og rotten her til venstre, når den trykker på håndtaget, så afbryder den strømmen for en tid til begge haler. Og den anden rotte, jamen den kan trykke på sit håndtag alt den vil, den har ingen indflydelse på antallet af stød. Og så udsætter man så rotterne for sådan en serie med stød. Rotten til venstre oplever hele tiden, at når det ubehagelige kommer, så kan den handle, og så får det en positiv konsekvens. Så kommer støden igen, så trykker den på håndtaget, og så får det en positiv konsekvens ved, at det ubehagelige går væk. Det der pointen er her, at rotterne får nøjagtigt lige mange stød. Og det eneste forskel, der er, det er kontrollerbarheden. Så har det vist sig i rigtig mange undersøgelser, at de rotter, der oplever, eller de forsøgsdyr eller forsøgspersoner, som oplever ikke at have kontrol over situationen, der vil man kunne se svækket immunforsvar. Mens hos de rotter, der har, eller de forsøgspersoner, der har kontrol over deres stress, der vil man kunne ofte se, at deres immunforsvar bliver aktiveret. I nogle dyreforsøg har man så inopereret kræftceller, og så set, hvor hurtigt vokser sådan en kræftsvulst. Og det vil man se, at den ikke kontrollerbare stress, det vil man ofte se en øget tumorvækst, altså der vokser kræften hurtigere. Mens de rotter, der oplever kontrol, de forsøgsdyr, der oplever kontrol over deres stress, det vil man se en hæmmet tumorvækst. Ovenikøbet hæmmet sammenlignet med dyr, der ikke får nogen elektriske stød. Så kontrollerbarhed ser ud til at være rigtig vigtigt. Det har man så brugt i arbejdsmiljøforskningen, den viden. Så når man skal undersøge det psykiske arbejdsmiljø, så er det ikke nok kun at kigge på jobkravene, man stiller til medarbejderne. Der vil man også altid i dag spørge til deres oplevede indflydelse på deres arbejdssituation. Og de arbejdspladser, eller afdelinger, eller personer, som er problematiske, det vil være dem, der oplever høje jobkrav og lav grad af indflydelse. Man kan godt opleve høje jobkrav. Hvis man samtidig har høj grad af indflydelse, så vil det som regel ikke være forbundet med nogen særlig høj grad af belastning. Og det er jo faktisk undersøgelser, der dokumenterer, at det har konsekvenser. Her har vi for eksempel en stor finsk undersøgelse, hvor man har fulgt rigtig mange mennesker over længere tid. Og den viser så, at personer, der oplever høj grad af, altså høje jobkrav og lav grad af indflydelse, de har simpelthen en mere end fordoblet risiko for at dø af en hjertekarsygdom over tid. Så det har altså helbredsmæssige konsekvenser. En anden faktor, som jeg nævnte, som ser ud til at være rigtig vigtig, det er vores sociale relationer. Der er rigtig mange undersøgelser efterhånden, der tyder på, at hvis vi har et godt socialt netværk, som giver os god psykisk, følelsesmæssig støtte, jamen så er vi beskyttet mod konsekvenser af stress. En af de måder, man har undersøgt stress på, det er at bruge som model, så at sige, den situation at skulle tage sig af en pårørende med en alvorlig sygdom, for eksempel en Alzheimers, altså en demens. Det er en meget stressende og belastende livssituation at skulle tage sig af sådan en pårørende. Det er psykisk belastende, det er praktisk og fysisk belastende. Og der har man også set, at folk, der har sådan en opgave, jamen de er oftere syge, hvis man kigger på deres immunforsvar, ser det ud til også at være svækket på forskellige måder. Men hvis de samtidig oplever en god følelsesmæssig støtte fra deres omgivelser, så ser det ud til at beskytte. Så ser man ikke de effekter på helbred og på fysiologien. Og det er så også bekræftet af rigtig mange undersøgelser, der viser, at der er en sammenhæng mellem, skal man sige, graden af social integration, social støtte, socialt netværk og så vores generelle levealder. Det her det er så nogle forholdsvis ovenikøbet gamle data fra nogle større befolkningsundersøgelser fra Sverige og Finland og USA, som simpelthen viser, at jamen, både for mænd og kvinder, jo bedre ens socialt netværk er, jo lavere dødelighed, sådan helt generelt. Og det finder man også i rigtig mange undersøgelser efterhånden, så vores sociale netværk ser ud til at være rigtig vigtigt. Den tredje faktor, som jeg vil snakke om her i dag, det er det, man kunne kalde vores følelsesmæssige kompetence.
Det ser nemlig ud til at være vigtigt, at når vi bliver udsat for stress, jamen så er det vigtigt at kunne både identificere vores følelser og udtrykke vores følelser. Og det er der forskellige grunde til. Jamen, det ser ud til nemlig, at mennesker, der er gode til at identificere deres følelser, altså vide, hvad det er for nogle følelser, de har, jamen de er alt andet lige mere beskyttet mod konsekvenser af stress. Og hvorfor det? Jamen det handler jo om, at vores følelser er en motiverende faktor. Hvis vi er bange, så fortæller vores krop også, at vi skal flygte. Hvis vi er vrede, så er det et signal om, at vi skal slås. Hvis vi er deprimerede, så er det et signal om, at vi er svækket, og vi har brug for omsorg for vores omgivelser. Men hvis jeg ikke ved, hvad jeg føler, hvis jeg bare har det dårligt, jamen så vil jeg ikke vide, hvordan jeg skal handle. Så vil jeg heller ikke være i stand til at fortolke, forstå mine følelser og udtrykke dem på en passende måde over for mine omgivelser. For at få hjælp og støtte fra mit sociale netværk, så skal jeg jo faktisk være i stand til også at udtrykke mine behov, mine problemer. Og hvis jeg ikke ved, hvad det er for nogle følelser, jeg har, og hvis jeg ikke kan sætte ord på dem, jamen så kan jeg heller ikke få den støtte, som jeg har brug for. Endelig så er det jo ikke nok, at jeg selv kan udtrykke mine følelser. Det skal helst også være sådan, at der i omgivelserne er en villighed til faktisk at lytte til mine problemer. Så det hører med til billedet, at mine samlever for eksempel, eller mine venner, skal have lyst til at være parat til at tale med mig om mine følelser. Så hvis man skulle sammenfatte, så kunne man sige, at i dag ved vi faktisk en hel del om, skal man sige, de livs- og arbejdsbetingelser, som har betydning for vores trivsel og for vores helbred. På den ene side er der selvfølgelig de krav, som vi oplever i vores samfund. Der er forskellige, dem kalder man ofte stressorer. Det kan være vores arbejdsbetingelser, hvor der er ingen tvivl om, at i de senere år, jamen så stilles der flere krav til os. Vi skal være mere effektive. Vi skal arbejde mere og mere. De teknologiske muligheder for at arbejde i døgndrift er faktisk til stede. Vi har mobiltelefoner, vi har hjemme, internetforbindelse, så hvis vi vil, så kan vi faktisk arbejde 24 timer i døgnet. Og det er der nogen, der gør. Det er meget op til os selv, skal man sige, at begrænse vores arbejdsindsats. Så der er ingen tvivl om, at de samfundsmæssige betingelser og den øgede konkurrence er forbundet med øget risiko for stress på forskellig vis. Omvendt så kan man så sige, at vi ved i dag, at der er en række faktorer, som virker beskyttende. Det er for eksempel vores indflydelse og kontrol. Så må man sige, at hvis man vil skabe et samfund, hvor man, skal man sige, beskytter flest mulige mod negative konsekvenser og stress, jamen så skal man undersøge og kigge på folks oplevede indflydelse på det, der er vigtigt. Hvis man vil stresse folk, belaste folk, så skal man tage deres indflydelse fra dem. Hvis man vil øge deres trivsel, så skal man alt andet lige øge deres mulighed for indflydelse på det, der er vigtigt i deres liv. Der er også nogle faktorer som forudsigelighed. Altså jo mere forudsigeligt vores tilværelse er, jamen, jo flere ting kan vi opleve kontrol og indflydelse over. Når tingene er uforudsigelige, vil vi ofte opleve mindre kontrol og indflydelse. Nu er verden jo meget omskiftelig, og vi skal være omstillingsparate, men ikke desto mindre, så er det en faktor, man kan være opmærksom på. Så har vi brug for anerkendelse, det ved man også. Man ved på i forbindelse med arbejdsrelateret stress, at medarbejdere, der oplever, at de ikke bliver anerkendt af deres arbejdsgiver, jamen de oplever sig simpelthen som mere stressede og også mere syge. Der er det så vigtigt at gå ind og som arbejdsgiver at anerkende sine medarbejdere. Det er vigtigt, at vi anerkender hinanden. Social støtte, som sagt, jamen hvis vi vil skabe et samfund, der er, skal man sige, modvirker stress, minimerer stress, jamen så skal vi satse på, skal man sige, på fællesskaber. I vores moderne samfund, der er vi jo blevet mere og mere individualistiske. Vi er blevet mere og mere orienteret mod det enkelte individ, os selv og vores egne behov. Og det kan være vældig frisættende på mange måder. Men vi skal være opmærksom på, at det har en omkostning. Det har en pris. Og en af priserne, en af omkostningerne, kan netop være, at vi faktisk mister nogle af de fællesskaber, vi havde engang. Og vi skal være opmærksom på, at det at være fælles og orientere sig mod fællesskabet, rummer en række beskyttende faktorer. Så noget, jeg ikke har talt så meget om, men som man også ved har betydning, det er, at jamen, vores liv og vores aktiviteter skal være meningsfulde. Det er beskyttende mod stress. Hvis man har et meningsfuldt arbejde,
som man kan være engageret i, jamen så er det ikke stressende. Det, der bliver stressende, det er, når det bliver mindre og mindre meningsfuldt for os. Så det er enormt vigtigt. Og endelig så er der så den følelsesmæssige kompetence. Jamen, der er vi meget forskellige, men alt andet lige vil det være fornuftigt at arbejde for at, skal man sige, uddanne os selv i at blive bedre til at forstå vores følelser, identificere vores følelser og kommunikere vores følelser. Det vil alt andet lige gøre os bedre i stand til i den moderne verden at håndtere de stressorer og de krav, som vi kommer ud for.